Carla er god til. Ja, ja. Hej, hej. Og vi fik altså sidste heat sendt afsted her i første finaleafsnit ved de danske mesterskaber for juniorer 2023. Og her på bane nummer 5 for Gentofte, Peter Bjerre Olsen, der har lagt sig i front foran Hovedstadens drenge med Nicolas, og så er det Sean for Valensbæk. Så to af de danmarksmestre, vi har fået i dag. Så er det for Gentofte, David, og for Valensbæk er det Oscar. Ja, altså Rio taget godt en længde her på de første 50 meter. Så de vender ud, men ikke godt 1,8 sekunder. Nu er der altså Sebastian, der har svømmet af strække 1 op, så de vender ud som 3'er her efter 150 meter. Men fortsat Hovedstadens strække i front ved Rio Halawi, fuld af Gentofte ved David Johannes Dahl og Sebastian Eliassen fra Aalborg. Elias Elmedyb fra Hovedstaden, fra Gentofte Valdemar, og fra jeres drenge er det Jonathan. Tur for Hovedstaden. Ja, jeg sidder og skæler lidt lige nu til den danske juniorrekord, der hedder 3:40.16. Og så er der altså tæt kamp her. Gentofte ud af strenger og Valensbæk kæmper om den. Men lige nu er det altså Carlos Halawi. Skal vi have det vind? Den hedder 3:40.16. 3:40.16. Skal vi have en yderligere dansk rekord? Det skal vi! 3!